sendt til dig om Det er en John Hæk. Hej, er det Jens Jørgen fra Jørgen? Jørgen. Nej, du kommer ikke fra Jørgen. Hvor kommer du fra? Det er vores bro. Jo, så er det dig, jeg skulle have fat i. Du har vundet en kanin. Vundet kanin. Ja, den kommer sendt til dig med posten. Okay. Eller det vil så sige, at danske fragtmand kommer med den, ikke også? Ja. Så Hvad er det for kanin? det er, jamen det er en hankanin. Den er en halv år gammel. Okay. Så, Jo. men du skal gerne komme ind for næste uge med post der, eller med dansk fragtmand. Ja. Så har du en adresse, jeg kan levere den på? Katten har jeg. Ja, hvad nummer? Yes, det er bare i orden. Ja. Den kommer vi lige ud med så. Ja. Yes. Du må have en fortsat god aften her. Tak lige meget. Jo tak. Hej. Hej hej.